Du er dygtig, skat. Ind i tørretumbleren med det, ikke? Ej, hvor er du dygtig. Og den anden. Så, så ind med den. Du mangler en, skat. Du mangler en. Prøv at se strømpen, der hænger. Ja, hvad? Ja, den havde du glemt. Ja. Der skal ikke vaskepulver i den. Men nu skal det bare tørres. Med pletfjerner. Okay, så. Er du klar til at tørre tøjet? Hvad? Ja. Hvor skal pletfjerneren her? Bum. Du har tabt en sko, Basse. Er du færdig med at vaske tøj? Hvad så? Er du helt smadret? Ja, det er hårdt at vaske tøj? Ja. Det synes mor også. Ja, du har puttet alt tøjet ind i tørretumbleren? Ja. Så skal du bare lukke døren og starte. Så væk med den. Bum. Ja, er du færdig nu? Eller har du mere? Skal du også tørre, skat? Hvad? Er du på vej i tørretumbleren? Så lukker vi. Du er færdig.